Der var en gang, hvor Jan skulle ud og sejle ude i det store hav i Vesteuropa. Han var kok, og han skulle lave mad til 300 mennesker. Men det blev han træt af, så han sprang over bords. Så kom den der narhval, som pikkede ham op, og de red imod solopgangen. Efter nogle timer kom de til den her ø, hvor der kun var en palme og en masse sand. Lige pludselig hørte de en høj piblyd. Der faldt en container ned fra himlen. Der lød et kæmpe brag. Containeren åbnede, og ud kom en klud. Kluden havde øjne, og den var formet som en krabbe. Krabben var kæmpestor, og sammen redde de til havnen i Vesteuropa igen, som var lige for enden af en regnbue. Havnen i Vesteuropa hed ØSF-skolen, og man kunne se helt ind til Første Gerda derfra. Slut.